Vil du gerne automatisere din kundeservice på WhatsApp med kunstig intelligens? I denne video vil jeg vise dig, hvordan du bruger Colvalls chatbot forbundet med OpenAI til at tilbyde automatisk support døgnet rundt uden besvær. Og det bedste, uden behov for at kunne programmere. Lad os komme i gang. Lad os starte med at forstå, hvad Colvall er. Det er en platform, der samler dine beskeder fra WhatsApp, Instagram, Facebook og Telegram på ét sted. Nu, ved at integrere med kunstig intelligens, kan du skabe en chatbot, der svarer med naturligt sprog, forstår dine kunder og løser forespørgsler automatisk, hvilket muliggør at tilbyde og håndtere kundeservice for et helt team på en nem og enkel måde med hjælp fra AI. Dette gør arbejdet lettere for dit team, forbedrer svartiderne, giver en større købsfastholdelse og en højere svarprocent. Men du spørger måske, hvordan fungerer dette? Okay, lad os starte fra bunden. Først, definer de instruktioner, du vil have, at chatbotten skal følge. Det vil sige, du skaber en stærk prompt til at besvare ofte stillede spørgsmål, vejlede brugeren eller indsamle vigtige data og, frem for alt, fastsætte interaktionsregler for din kunstige intelligens. Derefter forbinder du din Colvall-konto til OpenAI's API med en simpel integration. Vi har lagt tutorialen i beskrivelsen nedenfor, og på samme måde kan du se, hvordan det gøres lige nu på skærmen. Og klar, din bot er aktiv, svarer på få sekunder og forbedrer din kunders oplevelse. Her på skærmen kan du se et klart eksempel på, hvordan AI'en hurtigt svarer en kunde, der spørger om åbningstiderne. Nu vil du måske spørge, hvilke fordele der er ved alt dette. For det første, vi har øjeblikkelige svar, selv uden for arbejdstiden, for at sikre, at dine potentielle kunder altid bliver betjent. For det andet, tidsbesparelse for dit team. Tredje, større kundetilfredshed og flere salgsmuligheder for din virksomhed. Og sidst, men ikke mindst, er supporten med kunstig intelligens fuldstændig tilpasselig, uden behov for at være en teknisk ekspert. Som du kan se, er alle disse fordele mulige takket være AI, og dermed har du muligheden for at maksimere din virksomheds rentabilitet på rekordtid. Desuden skal du huske, at du kan lære botten om dine produkter, dit brand, dine politikker eller processer. Du skal blot skrive til den i naturligt sprog, hvad du vil have den til at gøre. Et rigtig godt tip er at bruge ChatGPT til at designe prompten til din virksomhed ved at bede AI'en optimere alt med informationen fra din virksomhed. Du kan se, hvordan vi gør det lige nu. For eksempel, hvis en kunde spørger om levering, svar med vores tider og priser. Hvis vedkommende har en klage, undskyld og bed om flere detaljer. Husk, at dette er noget, du kan justere, mens du tester, hvordan AI'en reagerer på bestemte spørgsmål eller situationer. Bliv ikke modløs ved det første forsøg. Dette er et hårdt arbejde, indtil prompten er godt optimeret og fejlfri. På denne måde vil AI'en vide, hvad den skal gøre og hvordan den skal handle i hver situation. Nu, hvis du vil prøve det, så gå blot ind på vores hjemmeside colvall.eu og opret en gratis konto. Derfra kan du forbinde din WhatsApp og begynde at konfigurere din AI-bot på få minutter. Jeg har lagt linkene og vejledningerne i beskrivelsen. Hvis denne video var nyttig for dig, giv den et like, abonner på kanalen og aktiver klokken for flere vejledninger som denne. Hej!